så glad. Altså, vi har jo manglet de her kvadratmeter rigtig mange, eller rigtig længe. Så vi glæder os rigtig meget til at se, om der går jo lidt på måneder nu, inden det er klart. Men selvom vi så skal leve lidt i byggerod, så skal vi nok klare det, bare vi får bygningerne i sidste ende. Så vi kan skabe nogle helt andre læringsmiljøer for vores børn. Altså, tænk så også, at vi kan begynde at bruge vores gymnastiksal igen til at lave bevægelse i. Vi har ikke kunnet bruge vores gymnastiksal, fordi der er musik lige ved siden af i aflagen, så det har ikke kunnet lade sig gøre at have gymnastik og musik på samme tid, for det har larmet for meget for gymnastiksalen til, at det kan kunne lade sig bruge det til bevægelse. Så det glæder vi os også rigtig meget til, at kan bruge det. Ja, absolut.